tilbage. Stod en lille mand, For Hartleys jul er tilbage igen. Hej derude, og glædelig 14. december. Ja. 10 dage tilbage til jul. 10 dage skal man sove. Eller, ja. Sådan der. Lige indstille musik. Det er nemlig vigtigt. Ja. Ja, men vi sidder jo her og har fået tændt vores kalenderlys. Og er klar til endnu en dag i vores lille julestue, hvor jeg skal lave lidt juleklip. Jeg har bagt lidt der. Men skal vi ikke lige se, hvad det er, du skal lave? I dag vil jeg lave en, jeg ved ikke, hvad det hedder. Jeg tror, det er Spiravik? En spiral. Fordi at de er ret pæne. Og her på træet, synes jeg, jeg kan komme tættere på med den. Og du bliver vel det. Ja. Den bliver flot. Kunne du vise det til den næste kamera? Ja. Det bliver spændende. Sådan en vil jeg lave i dag. Og det er bestemt ikke særlig avanceret. Ja. Det eneste, vi skal bruge er... Nu har jeg ikke det projekt hele her Og hvad? i virkeligheden. Hvad er det? Det eneste, jeg skal bruge, det er... Jo. En pen. Noget karton til at tegne på. En saks til at klippe ud. Det er godt, du ser med, mor. Og noget rundt. Og der bruger vi den her igen. Ja. Til at tegne efter. Så du bruger vores hjemmelavede kød fra i går. Nej, jeg bruger kun glasset. Jeg bruger ikke kyssen. I stedet for kys. Og klap. Ja. Som vi alle sammen ved, de følges af. Ja, kys og klap. Det ved folk ikke nok, hvad det er. Ikke sandt? Hej Ulla! Hej. Godt, du så med. Ja. Jeg er lige i gang med at lave en spiral af karton. Ja. Kan jeg sige til dem, der lige er ankommet. Ja. Hej far! Jeg har startet med at tegne en cirkel. Til dem, der lige kan ane det. En cirkel. Nu klipper jeg cirklen ud. Ja. Mens du gør det, så kan jeg jo lige fortælle, hvad jeg har bagt i dag. Ja, Jeg har bagt brunkager i dag. det var da en god idé. Ingen jul uden brunkager. Ingen jul uden brunkager. Nej. Jeg læste lige sådan det samme med, hvis jeg siger kleiner og jul, og de ikke er sammen. Ja, og krisenrød. Og... Ja. Så men det har jeg bagt i dag. Meget nemt. Faktisk meget hurtigt. Og I kan bage en dobbelt portion. Det gør jeg. Og nu har jeg en ekstra portion liggende i fryseren, som bare kan tages op og skæres i skiver og bages 6-7 minutter. Så det er fantastisk. Hej Pernille! Så, nu har jeg lavet en cirkel af orange karton. Så skal jeg simpelthen bare klippe. Og jeg vælger at klippe noget, der ligner 0,5 centimeter hele tiden ind i spiralform. Jeg starter et vilkårligt sted. Det er jo en cirkel, så der er ikke nogen ende. Nej, det er der jo ikke. Og der er koncentration. Han koncentrerer sig så meget om ikke at sidde med tungen ud af munden. Ligesom. Ja. Vi håber, I alle sammen har haft en rigtig god dag. Det her, det foregår så på øjemål. Sådan, det er sådan lidt på gefühl. Mm-hmm. Husbitsgefühl. Ja. Ja, du var jo ingen nisse i dag. Du havde glemt din hue i morges. Ja, jeg har glemt min hue herhjemme. Så han var helt nøgen, som man siger som nisse. Ja. Mere eller mindre. Men nu er jeg hjemme og påklædt. Og så er det sidste stykke. Og det er hurtigt lavet. Prøv at forestille jer over i hjørnet, hvis I har en troldhals, og en masse af dem hængende. Ja. Så det er ikke kun julepynt til juletræet, men det er lige så meget julepynt til resterende af rummet. Man kunne måske godt have lavet den lidt smallere. Lad os nu se. Så bukker jeg toppen. Det sidste stykke har jeg bukket. Ja. Så skal man også bruge en nål med tråd. Og den skal man putte igennem toppen.
skal helt igennem. Så hvad er det for noget dyster musik? Det er hyggeligt. Det kan jeg ikke lige forvise mig. Der kommer musik lige om lidt. Ja. Og så kommer der en reklame lige nu. Det gør der også. Ja, fantastisk. Ja, meget bedre. Ja, men Så er vi ved at være der, kan så er jeg jeg se. ved at være så langt, at jeg har lavet det her stykke julepynt. Mm-hmm. Ja. Man kan kalde det pynt, hvis man vil. Altså, jeg synes, den pynter pænt. Ja. Det er jeg helt sikker på, at den kommer til. Jeg tror også, man kan finde en masse vindspil, der har næsten det samme. Det er jo sådan et vindspil, så hvis man sætter den over lyset, begynder den faktisk at dreje rundt. Det er smukt. Ja, men man skal nok ikke gøre det sådan, for det er jo papir. Så Det er jo det. det kommer an på. Men Den det var kommer da- hen og hænge. Det var da et godt lille pynt, du fik lavet der. Ja, ja. Jeg kunne have lavet 2, men det har jeg ikke plads til på det træ. Jeg skal lave 10 mere. Ja, kom endelig med nogle idéer til ham, hvis det er. Men det kommer hen og hænge. Ja. Og så tænker jeg på, om vi skal til at høre, hvordan nisserne de har det. Ja, det tror jeg da, vi skal. Fordi de der quizspørgsmål, det var jo ikke særlig spændende. Det var der ikke ret mange, der synes, det var sjovt. Det var vist lidt akavet. Så Ja. Men Dem man skal dropper prøve vi. det jo. Men lad os se. Altså i går, der forlod vi vores kære nylæser, hvor Niram han var godt rød i ansigtet. Efter en god slurk af Bladnaks 40-ryg. ja, Så den er nok ikke helt, som den skal være endnu. nej, tror jeg heller ikke. Men lad os da gå ind i Nissebo og se, hvad der sker. Den 14. december. Ja. Niram havde brugt det meste af natten på skikkevis at drikke vand og nisseøl. Fladnak havde puttet 2 chiliflager for meget i sin bryg, så der var kommet røg ud af ørerne på Niram. Men på trods af varmen havde førbryggen givet ham energi, så han på intet tidspunkt havde følt sig træt. Fladnak selv havde haft travlt med at justere førbryggen, og havde endelig her til morgen fundet den rigtige kombination, og vigtigst af alt, den rette mængde chiliflager. Så står der noget med, at den skal lade den sove i en glitrende beholder. Jeg ved, hvad det kunne være, sagde han, mens han kyssede sine venner. Niram var nu kommet ind i køkkenet, en del mindre rød i ansigtet siden i forårs. Nej, jeg kan se chiliflagernes virkning aftager så småt, udbrød Fladnak, mens han stadig undrede sig over, hvad en glitrende beholder i den var for noget. Jo vist, men på trods af den hulens varme, så holdt den mig vågen hele natten. Nu har jeg bare sådan en grødskud i stedet, sagde Niram, for at begynde at krydre op i en skål. Inden han satte skeen i grøden, stoppede han, mens han kiggede efter tænksom over på Fladnak. Nu har du ikke puttet noget i grøden, vel? Af det der chili-halløj. Hvorpå Fladnak rystede på hovedet. Bare rolig. Jeg er jo ikke en drillenæsse, siger han. Men hvordan går det med dit ABU-system, spurgte Fladnak. Det går i hvert fald i den rigtige retning med dit AUB-system, som det hedder, sagde Niram, mens han blinkede. Jeg har nu fået mekaniseret en menneskenes GPS-system om, derfor bliver jeg til på Artemisia. Fladnak kiggede undrende. Jamen, det er jo ikke os nisser, der får gaver. Det er jo menneskebørnene, sagde han undrende. Jeg har lavet den lige nu til at kunne finde alle Artemisia, da den er koblet op til nissemekanikmaskinens nisseinstans. Der kan jeg nemlig teste, om det fungerer 100%, inden jeg begynder at teste Artemisia af menneskebørn ind. Sagde Niram, hvorpå han tog sluk med øl. Det var smart tænkt. Har du testet den nu? Spurgte Fladnak, der nu bladrede et fabriksprogram opskrifter. Niram spyttede nisseøl ud af munden og udbrød. Hvad i hele hulen har du puttet i den her nisseøl? Hvilken nisseøl? Vi har ikke mere, så jeg har bestilt nyt. Hvilken fingerbøl tog du den fra? Spurgte Fladnak. Niram pegede over på bordet, hvorpå Fladnak trak på smilerummet. Ja, hvis du vil kalde min gamle metalkugleflaske på en fingerbøl, så er det vist dig, der har brug for briller. Og det, du har drukket, er som en bare flatønnet krystalspindelvæv-ekstrakt. Eller også betegnet som ørkop-eksperimenter. Niram fik øjne så store som knivkogler. Hvad i alverden bruger du det stads til? Det var da Troels, der havde stående. Jeg bruger det til at bygge vores vinduer, så der ikke kommer frost på dem, forklarede Fladnak, der i samme nu havde fundet ud af, hvad en glitterne beholder var.
Selvfølgelig. Det er da indlysende. Hvorfor havde jeg ikke tænkt på det med før? Udbrød han. Jeg så gik indløst igen. Så hvor skal du hen i den her fart? Spurgte Nilan, der stadig prøvede at tørre smagen af tungen med en vatkugle. Jeg skal snakke med Pokkernot. Jeg tror, han kan hjælpe mig med en glitrende beholder til min førbånd. Hvad består nisseindægtet af? Hvorfor er edderkoppeekskrementer flydende? Og hvordan kan Pokkernot hjælpe planer? Kom med jeres bud i kommentarfeltet og følg med i morgen. Ja. Ja, der sker meget for dine muligheder. Ja. Jeg tror nu også, det har været ubehageligt, hvis jeg har drukket det her. Ja. Jeg tror jeg ikke, at vi kan lide det. Nej. Men jeg synes, det bliver godt i en brunkage. Ja. Og det er simpelt julepynt. Mm. Man kan også lave den fast lavn til fast lavnsfri. Der er den også populær. Det er jo bare noget pynt. Mm. Så Men den vil jeg hænge over på juletræet lige om lidt. jamen, jeg tænker, inden vi slutter helt af, om vi lige skal give dig nogle spørgsmål. Skal vi lige kviste den lidt? Bare lige lidt her til slut, inden vi alle sammen lige takker. Jeg kan se, at du har et problem med at fokusere nu. Ja. Fokusere! Fokuser. Nu er der quiz. Dadlen kom til Nordeuropa omkring 1200-tallet. Hvor vokser dadler? Dadler, de vokser i Asien. Ja, det går på. Dadler, Det de er vokser terror. på palmer. Det er rigtigt. Der er noget, der siger mig, at jeg har givet mig ham til den her i går. Den havde jeg i går, den der. Ja, det er ikke fair. Jeg vil ikke lige sige det. Haha. Den har du også prøvet. Er det i træer, Ja. buske eller i palmer? I gamle dage holdt man julestuer. Hvornår holdt de første julefrokoster på arbejdspladsen? 30, 36. Vil du ikke have noget valgmuligheder måske? Jo. 1940, 1950 eller 1960'erne? Første julefrokost, der. Og det må være omkring. Det kunne godt passe med, at det er det 40'erne, 50'erne eller 60'erne. Det må være 60'erne. Ja. 40'erne. Yep. Ja. Yeah. I 1962 sendte DR den første julekalender på dansk tv. Ja. Hvilket land opfandt tv-julebilletter? Det gjorde Eller have nogle valgmuligheder? ikke Tyskland. Eller have nogle valgmuligheder? Norge. Ja, jeg vil gerne have nogle valgmuligheder. Nej. Norge, Danmark eller Sverige? Så er det nok Norge. Forkert. Danmark. Forkert. Sverige. Ja. Yes, man. Jeg gældte det. Svenskerne holder juletræet i live 20 dage efter juleaften ved at vende det. Hvilken dato vender det til? Ja. Det er til den... de vander ind til den... Hvad er nogle datoer? Den 27. december. Jeg vil gerne have nogle datoer, nogle valgmuligheder. Den efter den 13. eller den 15. januar? 11., 13. Eller eller 15. 15. januar. Nå. Det er egentlig lang tid, de holder det jo, men ja. Det må være den 11. Forkert. Det er den 13. Nå. Nå, godt. Men lad os nu se, om du ikke lige kan have et børnespørgsmål, inden vi takker helt af. Hvem hjælper julemanden? Det gør forældrene. Godt nok, nu er der en masse børn, der er ked af det derude. Hey. Er det nisse, trolde eller hekse? Listen. Ja, Ja. fordi vi hører nemlig om det hele måneden her. Det var stor hjælper. Flade nok alligevel. Så vi nok skal komme til at se mere og mere af. Ja, de hjælper. Faktisk bogstaveligt til at se mere og mere af. Men det kan, hvis vi bliver ved med at følge med, så kommer jeg til at se, hvad det er, jeg mener med det. Ja. Vi har jo luftet tanken tidligere. Ja, så må vi se, om de kan huske det. Men jeg tror, Vi skal tage af. vi hellere må sige tak for i dag. Der er Der er bare, helt for småkager, der skal spises, og det skal gerne gøres, inden du skal i seng. det er jo interessant at kigge på, men, Ja. men det er ikke interessant nok, for du kan jo ikke snakke, når du spiser småkager. Så tak fordi I så med, og husk at se med i morgen. Husk at like os, og del vores side. Og så ses vi i morgen til mere pynt, mere julebag og mere julehistorie. Det gør vi. Ha' det godt derude. God.